Hej. Ja, dårlig start, men jeg vil gerne snakke om folk på 10 år, der går psykisk ned over, de ikke får fucking på bukser af deres forældre. Skal bukser ned over det? Altså, folk de går ned over noget helt andet. Fuck, man. Men alle vil bare være kendte i dag. Og jeg ser ikke nogen grund til det, fordi de har ikke noget at gå op i og være kendt over, eller noget som helst, men de vil bare gerne være kendte. Hvilket der ikke giver mening for mig, men fuck det, altså omtale, ikke? Folk de er bare latterligt. Altså, jeg mødte en pige på 13 inde på et chat hjemmeside i går, forgårs. En 13-årig pige, der gav sin Skype ud til alle, bare for at være kendt, og hun gav dem til folk på 50. Bare fordi hun vil have folk, de skal snakke om hende. At hun vil være i fokus og sådan noget. Men alligevel, så hun var ved at gå psykisk nedover, og hun ikke kunne håndtere det, og hun ikke kunne alting, og det ene og det andet. Altså, det er virkelig fucked up. Hvad sker der? Altså, nej, jeg vil ikke være kendt, og det har jeg aldrig ønsket, jeg vil. Men nogen tror, jeg laver det her med blog og Facebook og YouTube og hvad fuck ved jeg, bare for at være kendt. Men det er det altså ikke. Det er for at komme ud med min mening om tingene. Og min mening angående det her med at blive kendt og sådan noget, det er fuldstændig fucked up. Hvis du ikke har nogen grund til at blive kendt over et eller andet, du har gjort velgørenhed eller et eller andet fucked, så lad være. Paradise Hotel, det burde heller ikke være opfundet, men altså, fucked up. Men omtale, folk de keder sig. Det er virkelig latterligt. Virkelig, altså. Jeg havde 34 år gammel, jeg har bollet en nære, nu vil jeg gerne have omtale. Lad være. Altså, du har ikke noget at bruge det til alligevel, og du går psykisk over, hvis du får nogle haters, og det ene og det andet, så lad være. Lad være. Fuck det, altså. Find dig liv, gå ud og lege med dine venner, gå ud og køb en hul og hoprik, gør et eller andet. Fuck computeren. Nå. Altså. Idiot. Men bare for at vende til noget positivt, så håber jeg, at jeg har haft en god dag, og sorry, jeg ikke har gjort noget på det sidste, men jeg har lagt syg med, madforgiftning og McDonald's. Det er virkelig dumt, men lad være. Lad være med at spise McDonald's, det er ikke særlig godt for jer. Sorry, men jeg begynder at virkelig komme i gang med min blog og min YouTube-kanal. Det begynder jeg nu her, og jeg håber I kunne lide den, eller kan lide den, eller kommer til at lide den, og jeg håber I vil dele det i hvert fald. Men kan I have en god dag? Hej hej.